Skal jeres forening have et nyt medlemssystem, så kan I bruge det her skema til at finde det system, der passer allerbedst til jeres forening. Vi har samlet 10 medlemssystemer og kigget på de forskellige funktioner, systemerne har. I kan se alle funktionerne ude i venstre kolonne, som er farvet lilla. Og vi tager dem simpelthen bare slavisk ned og finder ud af, om det er nogle vigtige funktioner for os eller ej. Den første, det er kommunikation med medlemmerne. Og hvis det nu er irrelevant for din forening, hvad det er for nogle måder, man kan kommunikere med medlemmerne på, jamen så kan man bare gå videre til den næste. Den næste, den handler om hjemmeside. Hvis det nu er vigtigt for jer, at det skal være en indbygget hjemmeside i jeres medlemssystem, og ikke en integration til en hjemmesideløsning, jamen så kan I her strege Conventus. For Conventus har ikke en indbygget hjemmeside. Så går vi videre til den næste. Indbygget regnskabssystem eller en integration til en regnskabsløsning. Hvis det er vigtigt for jer, at det er den indbyggede regnskabsløsning, der er i systemet, jamen så kan I strege Holdsport, MentorClub og Sporty Friends. Hvis nu kigger igennem de næste funktioner og tænker, at der er faktisk ikke noget, der er så vigtigt for os, ud over HåndOffice, så kigger I ned på integration til HåndOffice, og så kan I se, at Foreningen Let og Foreningsadministrator ikke har den her integration. Og nu har I så fået streget nogle af de systemer, som ikke fungerer for jer. Og det betyder, at I nu har 4 systemer tilbage, som I kan gå videre med. Og det er altså Klubmodul, Memberlink, Vinkas og Zacobo. Og når I så har fundet frem til de systemer, som I gerne vil arbejde videre med, så kan I kontakte udbyderne og få en introduktion til systemet og stille dem nogle spørgsmål. Og derefter kan I finde ud af, hvilket af de 4 systemer, der passer allerbedst til jer og jeres forening.